Engang for mange år siden levede en lykkelig familie inde midt i skoven. I skoven boede også den verdensfrygtede heks. En dag, da Julie og Julian er doktor ude i skoven sammen med Peter, Paul og Pia, blev der pludselig en sky fra solen, og en gammel dame med en krøget ryg og vorter på næsen trådte pludselig frem og greb fat i Julie. Peter, Paul, Pia og Julian løb hjem for at fortælle det til Julies forældre. Efter mange års søgen kom den smukke konges søn til skoven, hvor han havde hørt, at den onde heks havde fanget i smukke Julie. Tak. Det var en mørk og stormfuld aften, da kongesønnen nåede til heksens hus. Han havde kunnet se huset i det fjerne i lang tid, men endelig var han der. Like a virgin. Dengang jeg troede afsted. Julie! Fucking bitch! Er du hjemme? Ja, for jeg har faktisk lejet en videofilm, og nu troede jeg lige, vi skulle hygge os, men du er måske overhovedet ikke hjemme. Ja, Freddy Krueger, men det er måske sikkert ikke noget for dig. Ja, nå, men jeg mødte Brian, du ved ham nede for døgnen. Ja, men hvis vi skal se den film, så bliver det først efter TV-avisen. Jeg skal se sport, ikke? Brian, kommer Brian? Hvornår kommer Brian? Jeg hørte noget pusle om bag ved Volvoen, og fandt den her latte bag kongen. Hvad laver du mere? Jeg er kommet for at befri den smukke om jomfru Julie. Ja, smukke ung, men jeg er ikke jomfru. Er du vedder? Nej, tvilling. Hvordan kom du overhovedet? Jeg kom faktisk... Nej, Ja, du måske kørt fra huset. Ja, på min kværn. Hvad med hesten? Den tager der bagpå. Hvad er det for en? En Yamaha 84. Nå. Lærer mig. Du skulle da nødt til alt. Hvis du absolut skal befri den smukke unge Julie, bliver du nødt til at gennemgå de 3 berømte prøver. Om jeg er parat. Nu! Er du klar over, at filmen skal afleveres i morgen? Der skal vi se først din lange lede. Satan! Hvad er det for prøve? Bare roligt. Men det var det. Ringer du ikke efter en pizza? Jeg tænder for filmen nu. Kom, sæt dig. Hallo. Ja, jeg vil godt have en pizza. Selvfølgelig vil jeg da gerne have en pizza. Hvor tror du ellers, jeg ringer for at få en lille hyggesluder? Er det?
TSA. Nu siger han, at jeg ikke kan stave. Med ekstra syllaben vil jeg nok sige. Ja. Ja. Hvad var det? Jeg tror, det er telefonen. Jeg bliver så let bære. Nej. Det var nok døren. Må jeg låne hesten? Nej, du må ikke tage pudler fra mig. Så må jeg tage andre muligheder. Nej, pudler det du snottede i. Jeg kan da ikke gå ud og uden min hat. Hvem er du? Nå, det er pizzaen. Og lige, du skulle stille den der ned. Ja, det er altså betun, så bare ikke andet. Det bliver altså 45 kr. Ja. 45 kroner nogle drikkepenge, tak. Hvor jeg har fået mave. Nej, nu. Den første prøve er... Du skal synge en meget fræk sang. Fræk sang. Ja, og du skal stille op på bordet. Jeg venter. Jeg venter. Ja! Are you lonesome tonight? I am lonesome tonight. Ja, tak. Du har bestået. Anden prøve. Anden prøve. Hvad er anden prøve? Du skal slås mod 3 superhelte. Darwin Duck. Nej. Hvor er min maske? Nå, så er der nok ikke nogen lidt mærke til. Hej, Sove. Hvor er min maske her? Sådan her. Hey, der. Nå, her vil heller ikke stå på den. Læse alle bøgerne på biblioteket. Puller. Okay. Hop. Skal vi begynde med den her puller hjemme ved? Det er så længe siden, at det næsten er løgn. Det kaldes at tage et vejvalg. What about another cup, then asked Jan. Unless you want some of Big Mouth whiskey. Nej, hestejægerne. Okay. Den nat var der kun få korjutter, der hilste på månen, da den stod op. Måske vidste de noget om den varme, som snart ville farve græsset gulbrun og udtørre præriens vandhuller. Jeg tænkte, folk kunne have lyst til at se vores klaver bagfra. Det vil jeg da godt. Det gør jeg også, ja.
Julie. Ja. You can leave your cap off. Lad os lige se, hvad der foregår herhenne. Batteri. Er der nogen, der har set min briller? Nå, det er der vist stille. Stadig ikke lære mærke til det. Hej. Hvor er dine briller? Her er manuskriptet. Tak. Du er på! Jeg vil Den anden vej. starte med... Forkert. Prinsen blev gift. Jeg har lige udtalt i dag. Prinsen. Ja, han blev gift, og han blev gift med... hvem var det? Ja. Nej, heksen. Ja, det var heksen, der blev gift med. Det var rigtig godt bryllup. Det er ham, den blindbræt. Ved du, det er? Ham der, halleluja. Jeg må hellere gå nu. Vi er samlet her i dag, for I to kan blive gift. Nej! Vil du, fru Heks? Jeg ved sgu ikke bogen. Jeg kan den med. Vil du, fru Heks, tage den lalleglade kongesøn til din ægte mand? Ja! Godt. Og vil du, den lalleglade kongesøn, tage fru Heks til din ægte hustru? Nej. Jo, jeg mener helt klart jo. Med for gift. Tillykke. Så, her. Nu har jeg ikke fået med til bryllup, men heksen vil ikke have det. Så, har du nogensinde tænkt på at få børn?